Vi har valgt at invitere FAB sponsornetværk herned, fordi vi har fået en ny ting i bridgewalking, at man kan komme på en virksomhedstur, sådan en målrettet tur på 1,5 time, hvor man kan komme op helt med sin egen guide og opleve de fantastiske udsigter og de fantastiske historier, der er om den gamle Lillebæltsbro. Bridgewalking er en unik oplevelse, fordi du kommer jo op i en konstruktion, en 90 år gammel konstruktion, som jeg tænker rigtig mange kender, fordi man har kørt over med tog eller over med bil. Og den kommer du simpelthen op i. Du kommer op der, hvor det kun er medarbejderne på broen, der ellers kommer der. Og så er du ude midt i naturen, når du er på bridgewalking. Du er ude med udsigt over Lillebælt, verdens tætteste bestand af hvaler, marsvinene, som vi har i Lillebælt, du har uhindret adgang til. Vi oplever, at rigtig mange grupper er glade for at komme på bridgewalking de her 1,5 time, som man har sammen om den her oplevelse.